Så har jeg været varmt bad. Så er det bare med at komme under min dyne. Så hvis jeg har haft sådan en sauna, så vil jeg hurtigt blive rask. Hvis jeg har sådan en sauna, jeg lige kunne sidde i en time eller to en gang imellem, og lige blive kogt igen. Så jeg vil kunne brænde den der forkølelse af. Fordi det er nok gør, at jeg ikke kan få varme nok. Jeg kan ikke få varme. Så min varmluftblæser har kørt over en time nu. Så jeg kan ikke få rundt i hovedet, jeg hører på den. Så jeg uploader ikke lige nu. Jeg vågner min dyne med det samme, mens jeg har fået varme. Jeg skal ikke sidde 10 minutter nu, 20 minutter, så jeg klik. Så. Kom i seng med det samme og få varme ekstra. Så er det også skruet godt op. 4,5. Så men det er så ikke nok til, at der bliver varmt her. Ikke når man er syg. Så jeg har 3 lag dyner der nu. Så jeg vil gå i seng.